lige at vise jer, hvordan man laver en bloksicola. Og det eneste, du skal bruge, er noget appelsinsodavand, cola, limonade. Og hvis du ikke har limonade, så kan du bare lave det selv. Ved at bruge vand, citron, og sukker. Masser af sukker. Det kan godt være, der kommer et meget stort svineri, efter man har lavet det her. Men det er sgu ligegyldigt. Det var det der overhovedet ikke. Man skal ikke kunne se sukkeren, så det skal være helt op i citronen. Okay, det er meget. Så tager vi appelsinsodavand. Cola. Og vores limonade. Så kan man drikke den. Og hvis du synes, den for eksempel smager for lidt af limonade, så kan du altid have lidt mere limonade i. Det bestemmer du selvfølgelig selv. Det var så sådan, man lavede en bloksicola. Hej hej.